Et spædbarn det bøvser, når det sluger for meget luft under måltiderne. Det er forskelligt, hvor meget spædbørn de bøvser. I de første dage efter fødslen, inden mælken løber til, der sluger barnet sjældent meget luft. Men i takt med, at mælken løber til og barnet får mere mad, så kan behovet for at bøvse stige. Hvis barnet har behov for at bøvse under et måltid, så vil det ofte selv slippe brystet. Men hvis barnet er urolig under amning, så kan det skyldes, at det sluger luft, og det har behov for at blive bøvset. I de første dage efter fødslen, der kan barnet være forkvalmet, og det kan gylpe fostervand op. Fostervand det er klart og skummende. I kan bedst hjælpe jeres barn, hvis det gylper, ved at tage det op og holde dets hoved en anelse nedad, så fostervandet det kan løbe ud. Nogle børn de gylper, når de bøvser. Det kan skyldes, at lukkemusklen mellem mavesækken og spiserøret den er umoden, og at mælken løber tilbage i spiserøret. Andre gange så kan det skyldes en overproduktion af mælk, hvorved barnet sluger store mængder af den tynde mælk. Og det kan hjælpe at lade barnet bøvse lidt oftere. Hvis barnet det kaster eksplosivt op, eller hvis barnet ikke er i trivsel, så skal I kontakte jeres sundhedsplejerske eller søge læge.